Sportschef Jesper Koch. Anden hjemmekamp i sæsonen mod Kolding og et 6-måls nederlag. Hvad synes du om dagens præstation? Ja, men jeg synes, at det kunne have blevet meget værre. Vi stiller op i dag med 5 formodede startspillere. Eller uden 5 formodede startspillere. Og vi har egentlig slået æben fint i første leg, og uden man kunne brokse alt for meget, så tror jeg ikke, der er nogen, der ville have set skævt til, at vi har været foran i pausen. Kolding virker som om, at de strammer grebet lidt efter pausen, og der står 19-16 efter 37 minutter, der virker det som om kampen er mere eller mindre slut. Er der nogle ting, som du hæfter dig ekstra meget det her i løbet af kampen? Nå, men ved du hvad, jeg er egentlig glad for kampens udfald. Altså, vi kunne godt have været blevet skilt af i dag, men jeg synes, at drengene de kæmper over 60 minutter. Der var på ikke noget tidspunkt, jeg så nogen slå op i banen, og det synes jeg egentlig er positivt. Nicolaj Krikker, han kaldte det nede i omklædningsrummet for en mandfolkepræstation, og de betingelser, vi spillede i dag. Var det kammerat i det? Ja, det vil jeg til dels. Altså, vi laver stadigvæk nogle fejl på et niveau, som ikke hører Humberligaen til. Og hvis det er sådan, at vi skal kæmpe mod de her formodede finalehold, som BSV og Kolding de er, så skal vi sortere sådan noget væk, og så skal vi være meget mere kyniske i de situationer, vi har. Hey, det er jo i hvert fald af Morten Bøgerpallen her i løbet af den her leg på grund af de 2 dommer. Hvordan synes du, det gik? Nej, men jeg synes egentlig, at... jeg ved ikke. Jeg synes egentlig, at dommerne, så kan man kalde evner eller mangel på samme, de gør det så godt, de kan. Jeg synes bare, der kun er én dommer, der fløjter i kampen, og han kunne godt have brugt lidt hjælp på et tidspunkt.